så har jeg den her trøje på. Jeg lover jer, at den bliver vasket, og jeg går altså i andet tøj, end den har. Morning guys. I dag der skal jeg lave en weekendsvlog, fordi at det har lyst til. Om en halv time bliver hentet, og der skal jeg spise brunch med mine bedsteforældre, fordi det var noget, jeg gav mig julegave. Så det var rigtig dejligt. Jeg er lige bare lige gang med at gøre mig klar. Jeg lavede sådan nogle falske negle her den anden dag, men jeg har pillet en af dem af, som I nok kan se. Så dem tænker jeg lige, at jeg skal sætte på igen. Jeg er bare ikke god til falske negle. Altså sådan, det er ikke mig, men de ser vildt ægte ud. Men det er altså bare sådan nogle, man klister på, men de ser vildt ægte ud. Så de er ret nice. Ej, så overvej det her. What's up with that difference? Jeg ved ikke, hvad mit hår, det er sådan, det er virkelig sådan, for det er virkelig flat her med pandehår, sådan for langt, det jeg tager mig så meget. Så har jeg fået lagt mine negle. De er faktisk nu, så jeg skal skynde med lidt. Så let's go. Skal vi tage et sekund og snakke om, hvordan jeg ser ud? Jeg kom hjem, og UV-indekset var på 6, og så var jeg sådan, det er bare direkte udenfor, fordi jeg er mega bleg. Jeg har det fucking varmt, og det betalte mig selv, at jeg skulle gå indenfor. Jeg ligger her næsten en time. Man burde næsten blive længere, ikke? Fordi at UV'en er høj, og det kommer til at regne de næste mange dage. Jeg vil gerne lige noget bad, fordi jeg sveder fucking meget, og jeg skal ses med mine venner senere, end da jeg skal også lige nå at filme en video. Så overvalg mig bare at gå ind nu. Men alligevel, så godt der. Vi har bygget sådan her terrasse udenfor, og de der hønder, de er sorte. Og der er ingen vind, så er nul vind herude. Altså sådan, man sidder helt i læ, og med de der sorte hønder og det der, så bliver det bare klima. Jeg fik solet mig, og så fik jeg skyllet mig, og der noget koldt vand, og det var så rart. Jeg har filmet næste uges video. Nu ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal rydde op. Og så skal jeg måske redigere og bare slappe af, indtil jeg skal hjem til min veninde. Altså jeg har ikke set hende i et år, altså det er så mærkeligt. Så jeg glæder mig sindssygt meget til at se hende og mine to andre veninder. Morning guys! Det er søndag i dag, og jeg fik ikke lige filmet meget om her i går, men jeg var sammen med mine veninder, og det var mega hyggeligt. I dag der skal jeg til fødselsdag, og det var meningen, at jeg ville have taget fitness her nu kl. 12, men vejret går igen i dag, så jeg bliver hjemme for at tane. Man bliver nødt til at have nogle prioriteringer her i livet, og jeg prioriterer altså bare min tane lidt højere end min træning. Så lige nu venter jeg bare på, at UV-indekset går på 6. Det er ret sent, fordi jeg faktisk først lige blevet færdig med at gøre mig klar. men jeg fik egentlig redigeret det, I har set indtil nu, også i går, så det var virkelig lækkert. Jeg overvejer lidt at lave en kaffe, måske. Nej, anyways, I'm fine now, men det er i hvert fald en new day today. Så jeg har fået tanet. Jeg skal til at gøre mig klar til min fødselsdag. Jeg har været i bad. Så nu vil jeg lige lægge lidt makeup, og så tænker jeg egentlig at vise jer, hvordan jeg plejer at lægge min makeup. Det er meget basic og simpelt, men jeg tænkte, det kunne være et lille hyggeligt indslag i den her vlog, fordi nu er den jo ikke så lang. Altså jeg ved ikke, hvad der sker, hvis jeg har filmet virkelig meget hele tiden, men den var 200 rand for dem. Jeg starter med min concealer, og der bruger jeg Revolution Concealer The Fine. Det er den samme concealer, jeg har brugt i så lang tid. Den er mega billig, og så er den vildt god. Også fordi den har en blå undertone, aka den er virkelig god til at dække sådan urenhed og sådan. Det vil jeg tage, at min hud er virkelig godt for tiden. Det er sådan lige, når det begynder at blive bedre, så bliver det altid værre igen. Altså det er så irriterende. Og jeg tænkte, det ville gå væk her til sommer. Det håber jeg, det gør. Men nu er vi altså et par dage i juni, og det bliver stadig værre. Det er virkelig irriterende. Så vil jeg sætte det, og der bruger jeg bare den her Priming and Setting Powder fra Nivea Jour. Jeg er ret glad, hvilken setting powder det er, jeg skal bruge en puder til at sætte min concealer. Så der var jeg bare lige der, hvor jeg har lagt det. Sådan så sikker på, at det holder. Nå, jeg endte faktisk med at ligge ud i solen i vild lang tid. Ej, vild lang tid. Jeg lå der så længe, jeg kunne. Lige knap et andet time, tror jeg. Og jeg har fået ret meget farve. Sådan, jeg har virkelig tanlines, og jeg er lykkelig. Altså, jeg er så glad. Nu har jeg brugt lidt blush, og der blander jeg de her to Clinique blushes, som jeg fik i sådan et gavesæt. Det er sådan en lille og en pink. Den lille giver bare sådan en god dybde i farven. Ej, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Og lidt, bliver lidt mere naturligt. Tilføjer jeg bare lidt op på sådan toppen af mine kinder, og så lidt på min hage, fordi der har jeg lidt tilføjet concealer, så der kan godt blive sådan lidt livløs, og så lige på min næse. Det er bare for, at der kommer lidt liv tilbage i ansigtet. Min øjenbryn, der rammer lige bare igennem. De er rimelig mørke og sådan fyldt ind i forvejen, så dem gør jeg sgu ikke lige noget ved. Det er der ikke nogen grund til. Og lidt forskelligt, om jeg plejer faktisk at lave eyeliner, men jeg ved ikke helt, om jeg lige
gider at gøre det i dag. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg gider at gøre i dag, faktisk. Det føler jeg ikke rigtig for. Så jeg tænker, at vi går direkte til mascara. Og de er lidt ved at være tomme, tror jeg, fordi der sker ikke sådan noget længere. Men jeg bruger to mascaraer. Den første, jeg bruger, det er Maybelline New York's Sky High Mascara. Den her giver virkelig god længde, og aspirerer vipperne vildt godt. Og så bruger jeg den her The 4C Lash Lift Waterproof Mascara. Jeg har hørt, at waterproof mascara holder bedre op. Det ved jeg ikke. Jeg føler ikke rigtigt, at jeg kan mærke forskel på den her og den, der ikke er waterproof. Men den bruger jeg som andet lag, og den er god til sådan at give volumen, eller hvad det hedder. Ja, det var faktisk bare to random, jeg prøvede sammen, og de virkede bare vildt godt, lige da jeg havde fået dem. Så jeg tror, jeg skulle være sticker til these. Når jeg lægger eyeliner, så bruger jeg den her fra L'Oreal, som er den, der hedder Perfect Slim. Jeg ved faktisk ikke, om de laver den her mere. Jeg kan nemlig huske, at jeg fik at vide, at de udgik, da jeg købte den her. Det er min tredje eyeliner, som jeg har fundet som mega for mig nu, som udgår. Det er pisse irriterende. Og den er ved at være tom, så det er lidt kritisk. Så hvis I kender en god eyeliner derude, tell me. Jeg tænker, at jeg vil tilføje lidt highlighter i dag, faktisk. Jeg har ikke rigtig fundet en highlighter, der fungerer vildt godt til min hud og sådan noget nu. Jeg tror, jeg bruger den her Morphe X Matte Secret, hvad den hedder, Face Gloss Stick. Som jeg egentlig kan huske fungerede super godt. Bare lige at putte lidt på her, og så bare lige blende det ud. Det giver bare sådan en naturlig glød, rigtig. Og så bruger jeg den her Essence My Power is Earth. Så jeg bruger den her farve i mit inner corner. Og der bruger jeg mine fingre. Det er bare sådan, at jeg ikke make-up til hverdag. Normalt så plejer jeg faktisk ikke, som sagt, at bruge sådan noget highlighter og sådan noget. Det er mest bare sådan concealer og mascara og eyeliner og sådan lidt basic. Det er i hvert fald meget sådan naturligt, føler jeg. Det er lige meget basic mit outfit. Det er bare en, den her blå trøje. Jeg har ikke et fuldkropsspejl, så det er lidt svært at vise. Og så har jeg de her shorts på. Sådan nogle blomster fra ASOS. Jeg tror, de kostede sådan 30 kroner eller sådan, da jeg købte dem, så det var mega billigt. Jeg tænker, at jeg vil tage min Jordan High Seaform på, fordi de passer lige sådan lidt. Så det grønne på shortsene. Så egentlig bare min basic smykker på. Bare nogle øreringe og My Everyday Rings med Daniel Wellington ur. Mit Rose Quartz armbånd. Cobra armbånd. Der har jeg matchende. Cobra halskæde på til mit armbånd. Den her perlekæde, som jeg tror for smykke. Jeg kan ikke helt huske det. Og så har jeg den her halskæde også på for Cobra. Men nu skal vi tage cykle hen til min veninde, så let's run!